spiller med Thy landshold og scorer. Altså, kun har været i aktion et par minutter her på MCH Arena. Det kan man sige noget af en debut. Både været på banen i halvanden minut, kommer i feltet her rigtig godt indlæg, som Cabrella egentlig har lavet en del af i løbet af kampen. Og den her, den bliver altså hættet flot ind. Og du sagde jo også, at han havde smil på, da han kom ind.